Aarhus Universitets største aftryk på verden er vores alumner. Som tusindvis af dråber, der lander på en vandoverflade, så danner de bølger, der spreder deres idéer, deres visioner og deres viden. Vores alumner bringer fornyelse og forandring, og af og til så disrupter de også samfundet. Titlen som æres alumne er i virkeligheden dedikeret til alle vores alumner. Men vi uddeler den hvert år til én enkelt person, der har sat et helt særligt aftryk. Vores første æresalumne var Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik. Og sidste år havde jeg den ære at give titlen til topdiplomaten og erhvervslederen Ulrik Federspiel. Alle de 11 mennesker på skærmen bag ved mig har i kraft af deres faglighed, såvel som deres personlighed, været med til at bygge bro mellem universitetet og vores omverden. De er ambitiøse, nytænkende og nysgerrige. Det samme kan man i den grad sige om dette års æresalumne. Hendes umættelige appetit på ny viden betød, at hun hurtigt blev stamgæst på det lokale skolebibliotek. På et tidspunkt ringede skolen endda til forældrene. Man var simpelthen blevet bekymret for, om den unge pige læste for mange tunge bøger om for svære emner. Der var naturligvis ingen grund til bekymring. Her var bare tale om et menneske, der tidligt havde opdaget en sandhed, som også ligger vores hjerte meget nært. Viden har en værdi i sig selv. Her var tale om et menneske med en utrættelig lyst til at udforske verden og udfordre sine egne evner. Derfor er det også naturligt, at hun har skiftet spor flere gange i karrieren, fra konsulentbranchen til telebranchen, videre til forsikringsbranchen, og nu som topchef i en verdensomspændende højteknologivirksomhed. Nysgerrigheden har været en tro følgesvend i hele hendes karriere, og hun har naturligvis også videreuddannet sig, godt nok ikke på Aarhus Universitet, men det kan vi vist godt se gennem fingrene med på en dag som i dag. Dette års æresalumne er et fremragende eksempel på en leder, der ikke er bange for at bringe sine personlige værdier i spil, både i sit daglige arbejde og i sin rolle som en fremtrædende stemme på den offentlige scene. Med et brændende engagement beriger hun samfundsdebatten om teknologi, diversitet, ledelse og meget andet. Hun sætter samtidig en ære i at dele sin erfaring og sin begejstring med den næste generation af ledere. Som mentor for iværksættere, som bestyrelsesmedlem i startups, eller som oplægsholder og inspirationskilde for landets studerende. Hun er meget optaget af at give tilbage til samfundet. I dag siger vi på Aarhus Universitets vegne tusind tak for indsatsen. Som et synligt bevis herpå modtager vores æresalumne Unica glasskålen bag mig, som er lavet af kunstneren Tobias Møhl. Mine damer og herrer, Aarhus Universitets æresalumne 2019 er Marianne Dahl. Kære Marianne, jeg ved, at du faktisk var på Aarhus Universitet for ganske få uger siden, hvor du holdt et oplæg for Blomsten af Danmarks Ungdom på vores fakultet Aarhus BSS. I dag er det nok snarere Blomsten af Danmarks noget tidligere ungdom, du skal tale for, men jeg håber alligevel, du nu vil indtage scenen og sige et par ord. Jeg tager den bare her. Tak. Da jeg første gang satte mine ben her på Aarhus Universitet i september 1993, præcis 30 år senere end sidste års æresalumni, Ulrik Federspiel, der så verden meget anderledes ud, end den gør i en dag. Sådan startede Ulrik hans tale sidste år, og sådan vil jeg også starte min i dag. Fordi på samme måde, som Ulrik kunne gennemgå, hvordan udenrigspolitikken og diplomatiet havde udviklet sig med lynets hast i de 56 år, så har mit felt, vil jeg påstå, inden for teknologi og ledelse udviklede sig endnu hurtigere de sidste 26 år. Jeg fik min første computer, en Commodore 365, i forbindelse med netop min studiestart i september 1993. Og i 1997 var jeg ligesom de tre unge mennesker, der modtog priserne før, på et udlandsophold i forbindelse med min kandidatuddannelse, og det var i San Francisco, og i den forbindelse fik jeg min første e-mail-account.
Og jeg lærte også at HTML-programmere i markedsføring. Og det var noget anderledes end at have nationaløkonomi med Nina Schmidt og organisation og ledelse med Niels Vilmos hjemme i Aarhus. I 1999 dimitterede jeg så herfra og startede som managementkonsulent. Det var min generations absolute et uddannelses, eller ikke uddannelse, men arbejdsgiver for nyudklækkede kandidater. På samme måde som det for generationen før havde været centraladministrationen, og den unge generation i dag nu er tech startups. Og her der lærte jeg hurtigt at optimere værdi for aktionærerne og omsætte alt det, jeg havde lært på uddannelsesinstitutionen til praksis. Men der skete også noget andet. Jeg fik min første mobiltelefon i 1999, for 20 år siden. Ret præcis, næsten på dato 20 år siden i dag, i hvert fald i september. Og det var Nokia 3210. Og det er faktisk til dato stadigvæk den mest succesfulde mobiltelefon nogensinde produceret. Så gik der et par år, og jeg skiftede senere til TDC. Og i 2006 havde jeg i en alder af 32 år fået ansvaret for vores erhverv mobildivision. Og vi havde mange ret seriøse og svære workshops og dialoger omkring, hvad skulle danske virksomheder dog bruge mobildata til? Og vi begik den altså gigantiske strategiske brøler, som heldigvis ikke var alene om, alle teleselskaber i Europa gjorde det. Vi gav mobildata gratis med et mobil voice abonnement i 2006. Gigantisk strategisk brøler. Fordi herfra der gik det hurtigt med 3G-netværk, iPhones og sociale medier. Jeg fik min første SoMe-oplevelser i 2008, hvor jeg fik en Facebook-account og en LinkedIn-profil. Senere hen i 2011 fik jeg en Twitter-profil. I 2010 der fik jeg min første iPhone, og de ting var med til at accelerere det. I dag arbejder jeg med noget af den mest avancerede teknologi, kunstig intelligens, augmented reality. Og det bruges til så forskellige ting som kundeservice, energioptimering og kirurgiske indgreb inden for lægevidenskaben. Der er ingen tvivl om i dag, at kunstig intelligens er stærkere end menneskelig intelligens til alle former for mønstergenkendelse. Og når vi taler mønstergenkendelse, så mener jeg alle former for mønstergenkendelse. Det er mønstre i lyd, i billeder, i bevægelser. Det findes i havets strømninger, eller strømningerne i havet. Det findes i kaffemaskinens lyde. Det findes i biler, i skibe. Og kunstig intelligens kan derfor være med til at afgøre, om en person, der ringer til 112, har fået en blodprop eller ej, ud fra rytmen i det, der bliver sagt. Men faktisk også, om kvinde har ægløsning, alt efter hvor lys eller mørk hendes stemme er. Og til om der er en naturkatastrofe på vej, alt efter bevægelsesmønstrene på skyerne og vandet. Og hvis kunstig intelligens er så meget stærkere end menneskelig intelligens til lige præcis mønstergenkendelse, så stiller det også helt nye krav til fremtidens kandidater. Nu kigger jeg særligt på de tre unge mennesker dernede. Og dermed også til udviklingsinstitutioner som Aarhus Universitet. Kandidaterne skal være stærke på kreativitet og empati. Og ja, jeg tror ikke, I undgår teknologiforståelse lige meget hvad I læser. Hvor de første tre industrielle revolutioner primært automatiseret og overtog manuelt arbejde, så har den fjerde industrielle revolution, som vi i dag sidder i, meget mere fokus på at overtage traditionelle administrative, men også akademiske arbejdsopgaver, som analyse, oversættelses og videnssøgning. Jeg vil slutte med at takke universitetet på helt samme måde som Ulrik sidste år, både for min uddannelse og for den meget, meget fine hædersbevisning. Jeg må faktisk sige, at jeg er en lille smule nervøs i dag, fordi på en måde så er jeg ikke rigtig topdirektør, men bare sådan en ung studine fra Skive, da jeg går ind i den her stal. Så min 20 års erfaring forsvandt ligesom, da jeg kom til at sidde her på første række, og jeg identificerede mig egentlig mere med de tre unge mennesker, end min alder til rette siger. Men jeg forstår, at jeg har fået prisen i dag, også fordi jeg blandt andet er rollemodel for kvinder i alle aldre. Og det er faktisk et forhold, jeg har haft det sådan ambivalent med gennem årene. Der var ung, der orkede jeg simpelthen ikke den der ligestillingsdebat. Jeg synes, den var forældet. Men desto ældre jeg selv er blevet, desto mere er det blevet tydeligt for mig, at vores samfund er dybt forankret i nogle kønsbiases, og at vi derfor har behov for rollemodeller. Og jeg brugte rigtig meget tid fra jeg var 25 til jeg var 35 på at bekymre mig om, hvordan jeg skulle få karriere og moderskab til at hænge sammen.
Og da jeg var 35, blev jeg heldigvis mor til Liv og Storm, som i dag er 10, og det er dem, som jeg mest af alt kan takke for at stå her i dag og være den, jeg er. Nogle takker deres forældre, jeg takker mine børn. Tak.